Hej alle sammen, Brum her. I dag skal vi tage og se på lidt billedredigering i Photoshop CS5. Og det bliver en dansk guide, som I nok kan høre. Fordi der er sikkert mange danskere, som ikke helt er med på det engelske, og ikke helt forstår, hvad de siger, så jeg håber, jeg hjælper for jer på det problem. Men det vi skal lære om i dag, det er billedredigering, og det er depth of field. Og direkte oversat er det skarphedsdybde. Den. Altså. Men det gør, det er, at vi blører noget ud her i baggrunden, og får det til at fokusere på for eksempel her. Og det vi starter ud med, det er, at vi faktisk går op, trykker file, open, og finder et billede. Jeg har så bare taget fruits, som ligger her. Det er det samme som det, vi har brugt herovre. Det første vi skal gøre, det er, at vi går ned og hiver det ned i add layer. Så bare tage fat i den og hive den ned i add layer, så vi får et ekstra layer af dem. Bagefter går der op i filter, blur, Gaussian blur. Og jeg plejer at vælge 6, som du kan se der. Den er ret god, og ikke for blurred, hvis man kan sige det på den måde. Så nu har vi det. Vi har det, der er blurred her, og det er noget, der ikke er. Så vi skal herop. Så bagefter går vi ned og trykker Add Layer Mask, som ligger hernede i din Layers tab. Den gør, den sætter det her ind. Og du skal sørge for, at den her er markeret. Ellers får du til at få noget meget grimt, og du kan ikke se det her mere. Nu skal du så over og bruge din Gradient Tool, som ligger i Paint Bucket, hvis du altså ikke kan se den. For at få den her ud, det er bare at holde den inde og tage den. Du skal sørge for at sort, det er foreground color, og hvid er background color. Og så skal gå herop og sørge for, at det står fra back, eller fra forward til back. Og den der ikke er tjekket, fordi så bliver det bare noget værre rod. Så tager du og hiver herfra. Her der finder du ud af, hvor det er du nu gerne vil have, der skal være blurred. Hvis du hiver den her vej, så bliver det her op blurred. Men det er, når det bliver skarpt. Så hvis vi gør sådan her, så bliver det her skarpt i det. Hvis vi tager hernede fra og hiver op, så bliver det, ja, det er sådan set det samme. Jeg brugte forkert. I skulle bruge den her. I kan også bruge den der, hvis der er noget sådan æster, I vil markere. Ja, så er det her. I hiver den bare op. Og sådan kommer det til at se ud, hvis der vi for eksempel zoomer ind. Kan I tydeligt se det. Går herfra fra skarp til sådan uklart. Men det var min guide for denne gang. Jeg håber I forstod det, ellers må I skulle gerne skrive til mig. Og så forklarer jeg det gerne med tekst. Eller over Skype, hvis det skal være det.